Hej og velkommen til Festival Danmark. Jeg hedder Mathias, det er sag og PDC, vores muskelbutter, når det kommer til skruning og boring. De her seje skruemaskiner er til tømrere, der arbejder udendørs året rundt og har brug for en robust maskine, der kan arbejde i både træ, metal og sten. Så lad os starte med at kigge lidt nærmere på deres seje. Både maskinens front og gearkasse er fremstillet i metal og har hele fire gear. Det giver dig et stort omdrejningsspektrum på 400 til 3800 omdrejninger i minutten, og det er derfor, at du kan arbejde i rigtig mange forskellige materialer med den samme maskine. Styrkeindstillingen fra 1 til 12 gør det muligt at indstille styrken af det valgte gear. Boresymbolet angiver den maksimale styrke af det valgte gear, og de fleste opgaver, som denne maskine anvendes til, kræver maksimal styrke, og derfor anbefaler vi også, at man anvender denne indstilling. Her starter maskinen i højeste gear, og overbelastningsindikatoren afgiver et bip, der indikerer, at den maksimale omdrejning fra det valgte gear er nået. Slå over til det laveste, men det stærkeste gear, og fortsæt med at arbejde. PDC har nøjagtigt samme funktioner som DRC, og har også en slagbordfunktion for at kunne arbejde i stenmateriale. Vi anbefaler altid, at der arbejdes støvfrit, og det støv, der opstår, når du borer i sten, kræver en M-klasse støvsuger. Her kan du med stor fordel anvende et tilpasset boremundstyk, der sørger for, at støvet havner i støvsugeren og ikke i dine lunger. På festudsbore og skruemaskiner kan man fastgøre bore og bits på to måder. Det enkleste og hurtigste er med Festuds unikke Centrotec patron. Men selvfølgelig har Festud også en standard fortsats, så den passer til andre tilbehør på markedet. DRC og PDC har andre smarte detaljer. Ifølge vores anvendere, så er magneten, som sørger for, at bitsen er let tilgængelig, helt uundværlig. For at den stærke LED-lampen ikke skal tage unødig energi fra batteriet, så tænder du den først, når behovet findes. Klipsen på hver side af maskinen sørger for, at den altid er let tilgængelig, hvad enten du er højre eller venstre hænde. DRC og PDC har selvfølgelig Festools kulfrie EasyTech-motorer og indgår i vores 18 volts sortiment, da alle vores 18 volts maskiner har den samme batteri og samme oplader. Og fungerer naturligvis også med Airstream for hurtigere opladning. Jeg vil også nævne Service All Inclusive. Sørg for at registrere din maskine, så får du en tyveriforsikring og reparation for 0 kr. De tre første år. Og selvfølgelig indgår batterierne også i Service All Inclusive. Mit navn er Mathias. Tak fordi du kiggede med.